It's your boy, Max, og velkommen til endnu en video. Lige til at starte med. I dag, der skal vi ned i en genbrugsbutik og finde noget guldtugletøj. Jeg tror ikke, det er lavet på dansk YouTube før, eller noget sted overhovedet. Det er lidt specielt tøj, der er nede i en genbrugsbutik. Ja, der er vel ikke mere at sige, end lad os komme i gang. Så som I nok ikke alle ved, jeg tror ikke, der er så mange, der ved, så bor vi i en by, der hedder Vojens. Og Vojens, det er dødens pølse. Dødens pølse. Stadig, selvom vi har en lille by, så har vi 4 genbrugsbutikker eller sådan noget. Og det er også på tide, du støtter dem, Max. Ikke også? Så er vi kommet til centrum af Vojens. Faktisk så har Vojens den tager med 3 millioner om at zoome ind. Ikke nok med, at vi har 4 genbrugsbutikker i sådan en lille by her, og så har vi Danmarks største Lidl. Vi går ikke ned på fødevarer. Første stop. Nej, der var ikke tøj der. Der flyttede derovre. Ej, der er en kæmpe genbrugsbutik. Ej, jeg glemte at dreje ind. Ej, mor. Ej, jo, jeg glemte at dreje. Ej, der er sådan en genbrugsbutik. Ej, her ligger kebaberen. Jo, så her må vi tydeligvis godt holde. Her holder vi. Hej, jeg er simpelthen så spændt. Man kan ikke lige se det personligt endnu, men mit ansigt, det sprudler af spænding. Og glæde. Vi er lige kommet ind i butikken, og jeg kan allerede se nu, at den her butik er jeg har fundet noget nerf. Eller andet, men jeg kunne forestille mig, at den ser G nok ud. Ja, i hvert fald du er klar, hvis der er en, der kommer og giver dig mavepumper. Ja, uha da. Da jeg beskudte det der tøjstativ, der kunne mit øjne ikke. Ej, de er simpelthen for nice, mand. Max, det bliver nemt at tisse. Godt være, det er noget af det grimmeste, jeg nogensinde har set. Men praktisk. Bare lige ned og teste min mobil. Den passer faktisk også i farven til bukserne. Ja. Der er også en guldtask. Ej, det kan være, det er en task for mig. Bror, det er min video. Okay. Men jeg kan allerede se nu, at det her, det bliver dem. Ej. Max, nej. Ej, det er fedt. Seriøs, Max. 45 kroner. I har the shit, man. Nej, hvor er den gør. Ja, okay. Det er sådan en hippie bedstefarve sweater. Du kan også få slips på. Jeg kan også lade være. Ej, hvor du sød. Nå, man får lyst til at æde dig. Den rører sgu også lige med en overvejelsepumpen. Fedt. Hvad siger du, Max? Er det det sæt, du skal på, eller? For en mærkelig blikke. Hvad kan det være? Men jeg skal i hvert fald ikke gøre sådan her, så går det galt. Rå look, hvis der er den går i stykker. Jeg tænker, det er godkendt. Jeg ved ikke helt de der bukser. Nej, hvor du smart, hva'? Ja. Jeg kan bare lige have en længere bluse. Vi tænker lige over det, og så der er også flere genbrugsbutikker her i Vojens. Det skal være det her. Du er bare umfattende. Det skal være fucking fedt. Jeg kan bevæge mig godt i nogle her bukser her. Jeg kan nok bare ikke lige gøre sådan. Nej, det skal du ikke. 80 kroner. Så ja, jeg har fundet mit guldtube-outfit. Nu kommer der musik på. Jeg skal nok lige finde på en løsning omkring det her. Men ja, ellers er det her mit guldtube-outfit. Så må jeg tror jeg måske har taget klipklapper på, jeg ved det ikke. Men en ting er sikkert, at der er intet, der skal være normalt her. Nu kører vi hjem, og så får vi fars reaktion på det. Nej. Skal du have det på? Skal vi have et par bukser på indenunder? Nej, Max han har købt tøj til guldtuben. Hmm. Tror man lægger mærke til det? Ja, jeg tror. Har du lavet nogle andre sko? Nej, man kan bevæge sig. Der ligger en død bæver på mit hoved. Hvis jeg skal op på scenen, så kommer jeg bare. Det var det. Jeg fandt mit guldtuben tøj, og videoen er færdig. Smid like, fordi det er en fed video. Så smid lige en kommentar, hvis I synes, at jeg skal have det her på, om det er godkendt. Vi ses i næste video. Max, du glemmer min hoved. Følg mig på YouTube, jeg hedder Nightmonster. Skriv en kommentar.
video om mig.